velkommen til den her video. Vi er på nogle sten nu, så nu vil Valdemar lige vise nogle drift. Og by the way, alle de her cirkler her, dem har vi lavet. Ja. Nogle af dem. Nogle af dem er også scooter som det derovre. Og alle de der cirkler der, dem har vi også lavet. Ja, nå. Kan du vise noget rigtig drift, Valdemar? Altså det er sådan her, man laver en donut. En lille donut. Jeg prøver lige at lave en stor donut. Ja. Kan I se dommeren? Hold da. Det er jeg. Valdemar, kommer du tilbage, så bytter vi. Det var ikke så godt. Kom så tilbage, Valdemar. Kom så. Og så er det Valdemar, der optager mig. Hvordan synes du selv, det gik? Okay. Jamen nu er det så mig. Er vi klar? Han klider fucking meget. Nå, det var det. Nu vil vi lige lade løbehjulet have en pause. Ja. Så husk at like og subscribe. Kan I have det godt. Ses. Peace. Ej. Ja, de kunne så ikke se det. Kom så. Ja. Eller kan. Ja, nu kan de.